Halløj, og velkommen til. I dag spiller vi noget Fortnite sammen med Noofy. Og vi leger altså lidt med de her buer, som jeg kan faktisk meget godt lide dem. Jeg begynder rigtig godt kan lide dem. Jeg er stadig lidt så ved at ramme med dem nogle gange. Altså det der med, det er ikke ligesom en sniper. Man sådan skal sidde og finde den der prik, og nogle gange er det svært at få dem til at placere på deres hoved, hvis det er sådan, de er over dem. Ja, I don't know. Men jeg kan godt lide de der stingbuer og shockwavebuer og ting længe. De er pisse til en spilmåde, men de er også sjove at have. Og ja, vi spillede en del, og vi fik også nogle gode games med dem. Men de er forskellige faktisk. Jeg tror, jeg fik prøvet dem alle sammen sådan. Jeg prøvede ikke stingbuen, den prøvede Noofy lidt. For jeg gerne lige prøve lidt de andre. Men jeg fik da nogle kills med nogle af de andre der. Så ja, rigtig, rigtig gode games. Noget jeg lige skal sige her, det er, hvis I er klar over det. Ja, der kommer sådan en collab her med Fortnite og Rocket League, hvor man skal klare nogle challenges ind i Rocket League for at få et backbling og et rap og sådan noget musik og noget spray og sådan noget. Og det er sådan nogle ret nemme challenges. Man skal også spille casual, sådan, og så skal man få nogle mål, spille et par games, få nogle centers og clears og få 500 point, tror jeg det var, sådan nogle ting. Og så det er ret nemt at klare. Så hvis I har Rocket League og gerne vil have et rap og sådan ting, så kan I gøre det. Den 25. starter det vist. 25. til den 6. april, tror jeg det var. Sådan en stil. Ja, det kommer jeg nok til at klare, når det kommer dertil. Ja, men lad os bare gå i gang. Hvad fanden er det for en skin? I'm a witch. Jeg må gå sådan her, for det er mest smart. Jeg må lige... Det er fancy, hva'? Hvad? Kan du godt in-game? Ja. What? Ja, det er fancy, hva'? Det er meget fancy. Så kan vi lige lave den, så tror de, at der yes. at der er to, det ikke er den samme. Det er ham der er cracket! Duk! Okay, det er faktisk... Okay. Så hvis jeg bliver laser, så skifter... Okay, god strategi. Måske, hvis de ikke lige tænker over det selv. Det går, at de kender skinnet og ved, at det er en ting. Men hvis de ikke gør, så er det faktisk smart. Altså, hvor længe har du haft skinnet? Det kan udkomme i... Går eller foregårs. Altså, og du har ikke tænkt på det før nu? Nej, det er rigtigt. Altså, men der gik så 5 sekunder, så havde jeg tænkt på det. Det er rigtigt, det er rigtigt. For du er break brain, jo. Jeg har bare. Du er small baby. Ja, det er også. Så jeg kan dog bedst lide den her helt normale style. Den sådan. Store baby. Hva? Nå, det var fordi, jeg sagde. Nej. Nej, jeg kan bedre lide den her jeg style. Small baby, ja, jeg kan bedre lide den store. Oh my god. Noofy. Han er one shot, altså. Jeg åbnede kisten, så jeg ikke havde åbnet. Fucking bitch. Det fik han også. Dommer! Hvad så? Jamen, jeg ved ikke, hvordan det er ikke ramt med det. Kemikalier. Ja. Yeah. Det er mekaniske kemikalier. Jeg tror, mekaniske alger. Kønne. Der er nu, jeg vil være fjollet. Okay. I will stop. Det var ikke det, jeg ville. Ja, det var heller ikke det, jeg ville. Tredje gang nogens gang. Han er hvid. Han er meget low og knocked. Ja. Han er ved mig. Hvor er han, ikke? Eller han hopper ned. Han er nede ved dig nu. Han er cracked. Oh, han er død. He lasered. På en boo, de her. En shockwave boo. Ja, dem havde de to af. Jamen, nu går der også en af her. Nej, vi har aldrig om. Hvad så? Ja, det var så ikke lige en shockwave, jeg havde. Det er ikke lige... Kan man tænde ham der? Yep. Jeg er skadet fordi mig kan selv. Kan man tage ham med ind i zonen, så? Det kan den nok godt. Og så sender du mig, mens jeg har en kylling på. Wait. Flyv! I am flying! Shit, det fungerer meget godt, det her. What, jeg kom ja, langt? Kom langt med... Ja. Jeg kom langt med kylder. Wait. Jeg fik et chok. Wait. Kylling, kom til. Men hvorfor sad den? Den går om på busken, ja. Nå, ham den ene. Han er så brugt. Nice. Ham er han også. Og det er et andet hold. Jeg går lige ind i. Klar. Insta bush. Han har også big pump. Wait. Han har turboen. Ja. Hvor er du henne?
Den er lidt mærkelig, den her. Ikke fald ned på træet. Nej, ikke lave nu, for jeg døf. Ej, det kan vi ikke, skal vi have. Det er en af de helt lækre, den her. Det er sådan, jeg vil være som en respawn van. En lækker en. For jeg er egentlig lækker. Ja, det er du nemlig. Jeg er 20 mil. Are you done? Ja, jeg kigger måske. Jeg tænkte, hvis jeg ikke droppede noget, men det er selvfølgelig mig. Jeg må bare ikke gå ind i min inventory, det er det glemt. Don't be dead. Gale, du en hero. Masser af liv. Masser af liv. I can be your hero, baby. Ha. I wanna know. If you be my girl. Kan vi godt stå? Kan vi ligge her? Jeg stiller mig ikke. Ja. Jeg er lidt bedre heroppe. Lige ser vi den her. Det er en fireboo. Den kunne være god lige nu. Den tror jeg, der kunne være rigtig lækker, faktisk. Den tager jeg lige her. En cracket, tror jeg. Okay. Jeg kan ikke til at røre længere ned igen. De begynder at bruge alle mulige andre masker. Oh shit! Jeg lå. Ham, nok en. Et fuck. Hvor er i hovedet, det der. Jeg tror, jeg fik den anden ud i zonen. Gør os. Han er død, ham der. Lol. That absolutely fucked. Scuff games. Hvad skete? Hvordan? Jeg shockwavede op. Og så ramte jeg ham i hovedet med en bue, og skrev 144, så han døde. Jeg ved ikke, hvad jeg ramte i hovedet. I luften? I luften med shockwave. Det var heldigt. Og så shockwavede jeg op igen, og så brugte min sidste shockwave til at shockwave ham ud i zonen. Så det er sådan et get fucked moment. Jeg glemte alt om at skifte style i det game her nu. Så nu er jeg en helt ny person. Du. Jeg kan kun løbe. Jeg skal dreje musen for at løbe, og for at dreje, så skal jeg højre klik. Eat it. Ja. I have eat. Trouble. Eat. Eat. Det er sundt. Hvor er der? Op på taget. I'm coming. Anna. Nice. Deal. Jamen, det er fint. Jeg var død også, tror jeg, så det er fint. Saved. Yes. My savior. Jeg er ikke fan af den her shotgun. Det der med, at man skal skyde, og så skal man predict, hvor det andet skud rammer. Det, ja, jeg kan bedre lige nogen, der bare skyder én gang. Han tørster også. Nice. No, he don't. Men han har match til mig. Han kom med 508 med. Ja, den ene har han. Nej, det er ikke en pingpong. Ja, den ene er cracked, men han har minis. Jeg kan ikke flyve ned af. Nej. Escape, og så prøv igen. Jamen i helvede. Ja. Hvis det sker for mig, når jeg spiller World Cup. Det er altså, det vil være trist. For det stedet man godt, det er derfor, du kommer til at tabe. Hvis du kommer til at tabe det, så er det jo det der grund. Dø i ham. Jo, jeg vil hellere dig op, faktisk. Får du ikke låsen? Måske. Det er negativ. For helvede. Jeg hader, når han står sådan midt inde i, og jeg ved ikke, hvor jeg skal bygge hen for at få ham ud. Ej, det er uheldigt. Nå, nu er det altså tid, kønne. Det er det. Ved du, hvad det er tid til? Time is it. Summer time. Jeg kan helt huske teksten. Men det er High School Musical. Det er det, det er tid til. Det er det tid til. Ah, okay. Hvad er det så tid til? Jamen, hvis du bliver ved med at være dum, så kan jeg godt fortælle dig, hvad det er tid til. Okay. Stopper du med at være dum nu? Ja. Godt. Hvad er det tid til så? Tid til Misty. Okay. Det var worth it. Ærlig lidt. Det var en af de bedste sådan meme-melodier nogensinde. Nej, det var ikke en Mii, det var en Wii. Det er rigtigt. Ja, true. Det er egentlig ikke Mii, dem der, hvor det er fra.
Jeg skal lige... Oh, fuck. Wait, hvor er han der? Okay. Ej, du er jo ikke noget at få en... part mere. Åh! Oh! Har du ikke mat? Jo, for fanden det har jeg det. Jeg troede ikke, jeg havde. Ah, kom igen. Jeg har faktisk siddet og gemt det bag. Sådan en ramme ved at bygge. Jeg havde 500, mand. Ja, jeg ved ikke, hvad laver du? Jeg fik en primal SMG. Er det den franske version? Ja. Okay. En primal SMG. Det lyder bare meget fransk. Hun har været... Det er primal SMG. Ja. Den. Reload. Ja, ingen match. Hvorfor skyder den ikke? Hvorfor du ikke? Hvorfor skyder den? Jeg føler, jeg blev ved med at reload der, uden at komme skud i den. Jeg hopper derovre, der reloadet. Jamen, jeg tror, det var fordi, du reloadet et skud ad gangen. Vi skød ikke i mellemtiden. Jeg følte bare, at den bestod reloadet en evighed der. Åh, okay. Du skød ellers. Du fik skudt den med. Nå. Jeg bare det er bare misset. Jeg hørte bare ikke skud. Jeg hørte bare ikke skud gå af. Han har ramt 16. Han så flere. Han har ramt 8 igen. Jeg nader ham. Okay. Wait. Hvad blev han af? Oh. What in? Han er fucking ninja. Det er sgu da Houdini, vi spiller mod. Jeg kan se hans våben igennem. Og skal lige... nej, okay. Jeg har ham, kønner. Ja, nu! Fucking det var 8-8-8-8-8-8-8. Og det var Lizzy. Oh, ja, det er det faktisk. Og der er en skar, okay. Jeg giver begge to skar. Great. Kom her! Where is the love? Er du... Er der en kiste ved dig? Det er der sikkert ikke, okay. Oh, man skal have våben i hånden. You bitch. What's that? Sådan en der. Den er så heller ikke. Nej, den er ikke. Du skal lige starte om. Vi skal hygge med at kaste sammen. Kæft, det er hyggeligt, svarer Nufi. Jeg hygger. Ja, kan jeg få nogle af de der A-skud så også, når du lige er færdig med at hygge dig? Mange tak. Nå ja, jeg kan huske jo. Åh, det er ikke sådan, man gør. Det er GTA. Det er rigtigt. Oh. Hvad fanden? Oh shit! Nok den ene. Ja. Han er for mig. Anden har... rammer ret ikke om, at det sker. Hvad fanden? Hvad laver Beach Boy hernede? Hvad kan man få af ham? Han kan vist reveal sådan den næste zone. Og noget guld, tror jeg. Jeg revealed lige den næste zone. Og så kan du sige, hvor den næste zone er han. Det er måske lige meget nu, for den kom. Oh, det er helt nede i Misty. Det er faktisk ikke helt lige meget. Nå, den... Vældig smart. Jeg tror bare, du er den næste sådan. Okay. Det kan man ikke lide. Jeg tror måske, når det er den første, så tror jeg måske, at... Måske lidt voldsomt, men... Men jeg stiger lige af her. Ja, jamen, så... Bare, køb mig over. Oh. Var det den der stol, som du kunne se, eller kan du se en længere end den? Det er den der, jeg kunne se. Okay. Han jagter bare mig, men... Ja, han er... Du skal ikke... Nej, men jeg skal bare lige snakke lige, for jeg er ikke så meget liv. Oh! Han jagter bare mig, så jeg håber lidt, du... Han er så low! Kom her. Nice. Luffy er en gamer. Lululululul. Du er fandme glad for at løbe, mand. Det er sundt, lige stræk benene. Hvad blev det af, at det var sådan, du løber og kønne? Ja, det er også meget hyggeligt at køre. Ah, det er ikke en særlig svær challenge. Åh, for satan da. Okay, jeg er fucked, Nufi. Don't give. Ja, det er jeg. No. Den går bare ind. Ja, lige herude. Jeg må lige stå og holde mig nu, tror jeg. Drama. Det er den, de skyder efter. Ja, lav lige guld her. Fuck, jeg tager et shockwave. What? Hvordan kan de ramme så godt deroppe fra? Hvordan?
okay. What? Hvordan kan de det? Det er sådan... What? Jeg tror måske lige er noget på. De holder jo bare i bund, jo. Hvordan rammer de så godt? Jeg ved ikke på dem, tror jeg. Nej! Hvordan? De tabede ikke engang. De holdt bare i bund, og de ramte bare alt. På... What? Jeg tror ikke engang... Var det en A, eller var det en Primal Rifle? Jeg tror bare, det var en Primal Rifle. Ja, det var en Primal. Og den er ikke engang First Shot Accuracy på. Hvordan? Jeg ved ikke, hvor de var to, der skød, men stadigvæk. Hold da kæft. Reboot! Ja. En mekanik, du godt får. Godt, det er jo derfor, du ville stoppe op. Det er midt i døren. Kom ud. Han har 10 HP. Han har 10 HP til sin mand. Dommer... Jeg ikke har lov til at komme væk i den der. Det kunne ligne ham. Shockwave efter. Hvor langt ryger man bare heller ikke? Han kommer kraftigt med væk. Ja. Men hans ven... Jeg tager sgu lige en endnu bigger pump nu. Det kan jeg mærke, det har jeg brug for. En endnu store. Mhm. Jeg vil tænde bålet. Dumme med fireflies. Would not believe the eyes. If 10 million fucking stupid fireflies. In Fortnite. Oh my god, fireflies in Fortnite. Jeg giver dem bare lidt boost op, og jeg var lige en gutter, mand. Jeg ramte den ene cracked. Jeg fik dem op i bakken. Men jeg ramte den ene cracked. Get set. Jeg shockwave dem lidt væk. Og det er en AI, jeg har hyret. Okay, ramt 33 med det her lort. Hvad lavede du? Ja, jeg tog den her bot hernede, som åbenbart har ramt rigtig godt. 116. Hvad? What? Kan du døde til mig? Ja, det gør jeg. Hun så mig fester i busken, og så lige pludselig, så rammer hun bare 4 skud i træk. Det er jo træls, når det sker. Kom igen, Mimsy. Jeg overvejer at holde min primal shotgun også, bare fordi hvis de er low, så er det bare den. Jeg har alligevel slot til overs. Ja, hvis du har slot til overs, så er det fint. Er I her boxing? Du er den eneste slot, jeg har til overs. Det var faktisk sødt sagt. At du er til overs? Jeg misforstod den. Det var da ikke så sødt sagt. Han er meget, meget low, meget low. Der ligger en masse healing sætter her nu. Okay. Jeg sendte ham. Du fik ham op ad bakken. Ja, det gør faktisk lidt. Okay, der nåede jeg simpelthen ikke. Og han første. Han tørste. Ej, så hedder han Clap By. Og så hedder han. Ej. Okay, han vil gerne ham der. Hvor hvis han bare lader dig falde der. Kæft, han er irriterende, mand. Ja, det synes du alligevel. Det er bare den samme, han bygger på hele tiden. Han var irriterende. Fuck, han kunne godt eldanse på. Lige før. Men jeg tænker, jeg skal lige redde dig først. Team Gylder! Ukling! Der er nogen, der er teamkillere. Vi er bare Team Gylder. Det er os. Jeg B-hopper bare rundt i luften. Oh shit! Admin, he's doing it in the air. Der er løber nogen nede. He throws his hands up in the air sometimes. Du skal ikke sende den ned til mig i hvert fald. Nej, men jeg ramte... Okay, han hader mig ham der. Det er bum bum bum, og lad mig hæve sig af, jo. Han døder med. I det nok han også en, han havde også en bum bum bum. Han havde sgu en RPG'er med. Han havde også en skar. Den fik jeg også derovre. Nå.
Nej, han skal armpick på ham. Er kun han er flere skud til den. 15 på begge to. Oh. Knokeret. Nå, det er noget, jeg rigtig reagerer, hvad du sagde. Jeg ramte ham 12 i hovedet, sådan der. Big damage. Ah, der var masser af damage. Jeg kan faktisk godt lide de her buer her. Dem er så blevet... dem er blevet stor fan af. Ja, jeg kan godt lide min ramme bare. Jeg har ikke nogen det eneste skud med min nu, tror jeg. Nej, det er også jeg kan godt lide sådan en anden effekt. Altså, ja, det er sværere at ramme med, end det er at ramme sniper. Men, de er meget sjove. Gør du ham, eller? Ja, den har en. Det er gået ned i kælderen, tror jeg. Det er nok den ene. Og den anden, han har en ramt. Ja, han smider ham bare rundt. Ja, den anden, han er et oppe. Han ved ikke, jeg er. Han er cracked. Galt, det er bait and switch! Like Nintendo! Nintendo Switch. Den er badass. Han havde ingen idé, om jeg sad der. Nope. Der kommer flere! Det er det smart. Cracket den ene. Nok den ene. Laver bare den samme igen. Ja. Det virker, hvis jeg har flere skud! Nintendo Switch! Nintendo tilbage til Switch! Det er trappen, kønne, den er tilbage! Oh my god, hvor den virker det der to gange i dræk. Prøv måske lige at upgrade Medify'en, det fik jeg ikke lov til. Jeg prøver igen. Lykkedes. Cracked. Kan du low ham der? Ja, jeg kan ikke ramme. Low. Nå, jeg laver en grøn M4. Super duper. Det er jeg bare glad for. Nå, her. Du kan lige få mere en... Jeg kan ikke holde så mange. Nej, jeg er sådan bare... Og du har fået mange. Ja, ja, ja. Er du ude af Parma Boxes? Ja, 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 ja. Jøp, jøp, jøp. Skal vi bare tage... Nej, vent. Hvor fanden? Skal vi ikke bare få high ground der, hvor vi skal hen? Jeg fandt ingen grøn makeshift, ja. Du er en kant. Åh, derovre. Åh! Oh! Den forventer de ikke. Åh, nu går han try hard mode. Det er ham med shockwave-boon. Åh, langt ned. Men så alligevel ikke. Jeg kom vist også til at give mig et midkit før, så... Det er uheldigt. Den der big pop der, den synes jeg er lidt træls. Kønne... Fremme med shotgunnen, mand! Kom igen. Ja, big pop, den gør sig lige lidt mere damage end den blå. Hvad er minis? Og det er dig! You are fucking bitch! Der var der også en herovre et eller andet sted, jeg tænkte, men... Hvad skulle farve stand til, eller få videre? Hov, der er nogen hernede. Jeg tager dem. Han er jo 1 HP. Det er ikke meget HP. Han er nok. Det var faktisk 1 HP. Ja, det er ikke, jeg, du er ikke Bimse, du spiller med. Nej, true. Han er low. Nej, han er ikke low. Han har en AV. Container er seriøst de værste. Nå, fuck. Hele løb. Åh, shit. Luffy. Ja, kommer. Jeg sad i min egen verden der. Det var... Det var ikke godt. Der er to. Ja. Og de holder bare i bund med dem der. Kæft, jeg fik et sjov. Jeg sad sådan i min egen tanke, og så blev jeg bare læse og to. SMG is the best. The best one. The best around. The best. Han cutter rigtig meget ud, og jeg er rigtig, rigtig glad for det. Kom nu, kønne. Kom her. Wow. Kom nu, Nufi. dommer. Oh, what? Den er, altså, det er det værste lort nogensinde, det her. Jeg kravler ind. Han døde af... Han må nok have fall. Hvor lort det? Ja. Jeg er hvid. Men jeg trækker mig lige lidt. Han blev 16. Nice. Okay, så han var meget hvid. Det var han, og han havde godt loot.
nok en, han skulle til at bruge minis. Ramte den nok død. Begge to? Jop. Håbe. Jeg kunne kaste to næse, men jeg havde tre. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kunne kaste to. Men det var nok. Hvorfor skulle du kaste tre, hvis du kun behøver at kaste to? Jamen det er det. Det er ingen grund til. Tror jeg ikke. Det kan man godt, okay. Jeg har taget fejl. It's a derby. It's mini derp. Derp, derp, derp. Awww. Det var fedt, hvis bilen bare begyndte at flyve. Glæder mig til, at vi skal vende om nu på grund af zonen. Yep. Call it. Det er seriøst fucking OP det her jo. Ah, det er måske lidt frustrerende at spille mod. Godt, det ikke er mig, der spiller mod det. True. Okay, de bliver bare ved med. Der er en, der er en ud over ham. Der er en ud over ham også. Det er dem der. Han er hvide ham den ene sted, ikke? Oh! HS! Nice! Oh, too strong! Oh shit! Den sidste sidder i Den sidste sidder herovre. Okay. Jeg misser mit. Han... Er ham der er knocket? Er han? Nej, jeg har ikke fået killet endnu. Nej, han døde ham øverst. Get fucked. Hvor har han shockwave på hende? Ja. Now it's my turn. Først så sætter vi lige for lige ved, så er vi irriterende. Og så får vi ham ud. Farvel. Jeg tror han er ude i solen nu. Det er han også. Jo. Altså det fungerer også fint med flere buer. Ja, ja. Men også fordi de er så altså de spiller så forskelligt, ikke? True. Ej, de er lidt strong. Det er dem. Det kan godt være, at jeg synes så stadigvæk, at når man har en lille eller en guldbue, så skal en skud måske halveres fra sit inventory. Sådan man, altså, du kan holde 30 med en grøn eller en blå, men så når den bliver lille eller guld, skal du kan holde 15. Ja. Fordi 30 shockwaves, 30 stinks, 30, altså det er meget. Ej, jeg kan godt forstå ham, det er han gemt sig ind. Jo. Oh, ja. Ej, de er lidt voldsomme.